Mette startede 2021 ud med at snakke om pandemien, og hun snakkede i sin nytårstale om mange forskellige ting, men det mest iøjnefaldende var selvfølgelig corona og pandemien. Hun brugte pandemien som et meget negativt ord, nemlig, fordi pandemien var nemlig hendes nodalpunkt. Til dette ord lagde hun mange forskellige ting, for eksempel hun brugte mange flydende betegnelser, for eksempel som død og pandemiens år, som er meget negativt. For eksempel pandemiens år hentyder egentlig mere bare til, at det egentlig ikke var vores år, men at det var pandemien, der styrede det. Så på den måde brugte hun mange negative ord. Udover det lavede hun så også noget sjovt, fordi hun lagde nemlig nogle meget positive ord til det her ord. Mere om os, ikke så meget om ord, men mere til, altså hvad det har betydet for os. For eksempel sagde hun samarbejde og nærhed, som ligesom er, at vi har arbejdet sammen om ligesom at sætte pandemien ned, og vi har samarbejdet om det, og vi har været nære, selvom vi har været langt fra hinanden. Det siger også, at trods vi er så langt fra hinanden, har vi aldrig været tættere. Så hun bruger en masse positive ord til ligesom at bringe det her, til ligesom at give os et andet indtryk på pandemien. Og på en eller anden måde er det meget smart, fordi at så kan hun ligesom skabe en hegemonisk følelse af, at selvom der har været pandemi, har vi klaret det godt, og derfor kan hun ligesom få mange mennesker til at tænke, at det er noget godt noget, de har gjort i regeringen, som det egentlig også er, fordi de har jo sat corona ned. Til gengæld er der nogen, som især folk af privatejede virksomheder som restauranter og frisører, som ligesom mener, at det ikke er blevet gjort helt ordentligt. Og derfor kan det jo aldrig nogensinde være en 100% hegemonisk diskurs, der altid vil være nogen imod, ligesom der også er nogle meget små grupper, som er imod måske demokrati i Danmark og mener, at der er noget andet, der skal til. Men no matter what, så er det ikke, så er det i hvert fald en hegemonisk diskurs, at corona ikke er en god ting. Og det er også en hegemonisk diskurs at sige, at regeringen egentlig og Mette egentlig har gjort det så godt, som det var muligt for dem at gøre. Hun siger også noget andet. Hun snakker meget om Danmark som land, og har jeg ligesom valgt at sige, at det er hendes andet nodalpunkt, ud af et par nodalpunkter, men hun snakker meget om Danmark som land, og især om, hvor godt vi har klaret det, som jeg talte lidt om før. Det der med, at det er en hegemonisk diskurs, at vi har gjort det godt. Og ved ligesom at nævne, at vi har gjort det godt, så taler hun lidt til den her lidt nationalistiske ting, næsten alle danskere har. Ved ligesom at sige, at vi står sammen, og vi kan føle os stolte af det, vi har gjort. Så hun bruger nogle rigtig flydende betegnelser om os som mennesker, og os, altså de danske borgere. Og hun snakker rigtig meget om, hvor stolte vi kan føle os, og at vi har hjulpet, og vi er helte, og vi faktisk alle sammen er folk, der har reddet liv. Og at det kan være en på gaden, men det kan være alle. Så på den måde er det også en økonomisk diskurs, at vi egentlig alle sammen har gjort det godt, og at det er der ikke nogen, der er i hvert fald ikke mange, der mener, at vi ikke har gjort det godt. Hun snakker også meget om velfærdsstater, og at vi skal være stolt, fordi at hun på et tidspunkt i slutningen af talen, der stiger hun tilbage og kigger på 100 år siden, hvor der også var en influenza. Og hvor hun siger, at dengang hun læser et digt op og fortæller om, hvordan det var dengang, og nu kan man sige, at vi har en velfærdsstat, og det kan vi være stolte af, og vi skal være stolte af dem, som har bygget den op, og vi skal vedholde den, så den er klar til de næste, der kommer. Og hun bliver ved med ligesom at bruge de her positive ord om både Danmarks befolkning, men egentlig også om, hvordan vi har klaret corona og pandemien i generelt set. Så som konklusion bruger hun jo egentlig bare, skaber hun en ny realitet om de her to, i hvert fald om det ene ord. Hun skaber sin egen, hun kigger lidt, hun får en til at kigge anderledes på det og sige, det kan godt være, det har været et skodår, men prøv at se alt det, vi har gjort sammen. Det viser bare, at vi kan gøre meget mere, som hun selv siger, for eksempel ved naturkatastrofer osv.